For nogle år siden fandt jeg nogle fantastiske silkestykker vævet i ikat i Phnom Penh i Kambodja. Og jeg spurgte dem, der solgte mig, hvor har I fået dem fra? Er de fra Takeo eller Kampucham? Nej, de er fra Kampuchia Krom. Kampuchia Krom? Hvor er det henne? Spurgte jeg. Nå, men det er Vietnam. Det er et sted i Vietnam. De leverer det. Hvor i Vietnam? Ja, det vidste de ikke. Men de vidste, at det var fra Vietnam. Der kom nogen fra Vietnam og solgte det til dem meget sjældent. Så besluttede jeg at tage til Vietnam og finde det sted. Og det var meget vanskeligt. Jeg måtte spørge mig for, og jeg måtte rejse i 2 dage for at komme ned til den landsby, hvor det var. Og måtte køre meget små veje, som I kan se. Men til sidst, så fandt vi stedet, hvor de vævede den der helt fantastiske ikat. Det første, vi stødte på, var en pige, som I ser på billedet her, der sad og vævede eksakt lige nøjagtigt den fantastiske ikat, jeg havde fundet i Kambodja. Det specielle ved den ikat er fordi, at det der område i Kampuchia Krom, som kambodjanerne kalder det sydlige Vietnam, og som oprindeligt har været kambodjansk, det område har været meget isoleret på grund af Vietnamkrigen, og det har været isoleret i Vietnam, fordi det er en minoritet, og grænsen mellem Vietnam og Kambodja har været lukket. Så den måde, de væver på, det er den måde, man vævede på i Kambodja for 100 år siden. Og i Kambodja gør man det ikke mere, fordi at det tager enormt lang tid, og fordi den kambodjanske ikat er selvfølgelig influeret af det vestlige design. Når den der pige sidder og væver, så væver hun nogle få centimeter om dagen. Og når hele stykket, som bliver cirka 2 meter langt, er færdig, så har hun med indfarvning af tråden, så har hun arbejdet cirka 2 måneder på sådan et stykke ikat der. Jeg elsker at sidde og kigge på væverne i Sydøstasien, og specielt i ikat. Altså, det er fantastisk at se, hvordan de slapper af, når de væver. Altså, det er nærmest en meditativ tilstand. Og jeg undrer mig over, hvordan de kan finde rede i, hvad tråd de skal tage næste gang. De skifter tråd hele tiden, for at få det der specielle design frem. Men de siger altid til mig, jamen det er meget nemt, så vi gør det bare. Og de gør det bare, fordi deres mor har lært dem det, hendes mor har lært det, og hun har lært det af sin mor i 1000 år. Så det sidder nærmest i deres gener, i deres underbevidsthed. Hendes fødder, de bevæger sig op og ned, og hun tænker ikke over det. De bevæger sig bare af sig selv. Det fantastiske ved den her ikat er også, at den kan ikke laves på fabrik. Den kan ikke laves af maskiner. Den kan kun håndvæves. Fordi alle designene, mønstrene, de er vævet ind. De er ikke trykt. Og det giver en dybde, som gør dem skønnere. Og gør dem så unika. Fordi den her ikat er den bedste ikat, der væves i verden. Den mest svære ikat at væve. Og det eneste sted, de væver den, det er i den lille landsby i Vietnam. Bagefter tog vi hen til den egentlige landsby. Og det var sådan lidt et chok for mig at se, hvor fattige folk var. Men det var også et chok at se, at i den fattigdom, der så jeg smukkeste silkestykke, der væves i hele verden. Det stod de der risbønder og viste mig. De sælger nogle få butikker i Vietnam, og
så sælger de til mig. Men de kan så heller ikke nå at væve så meget, men det betyder noget for dem at få det aftalt. Hvis ikke der er køber nok, så vil de holde op. Men de fortsætter med at væve. De er meget fattige, og de lever et meget hårdt liv, fordi de er minoriteter i det, som de betragter som deres eget land. De må for eksempel ikke lære kambodjansk i skolen, som er deres sprog, det de taler derhjemme. Men i silken bevarer de deres stolthed og deres kultur. Når de væver, så er de khmer, for der er ingen vietnameser, der kan væve ikat. You said before, yeah. Og i regnsæsonen, der væver de, fordi der kan de alligevel ikke gå i marken, og så får de en ekstra indtægt, som hjælper dem. Det var med splittede følelser, jeg besøgte det sted. Altså fordi på den ene side var jeg ked af at se så fattige de var, og også ked af lidt melankolsk at se en kultur som dør. Men jeg var også glad, fordi jeg endelig havde fundet det sted, hvor de lavede den fantastiske ikat, og jeg kan sælge dem for dem.